Når Mikkel og jeg, vi er her på São Paulo, var jo skilt i São Paulo 2015, er gået rundt og har kigget og filmet, og vi har faktisk filmet rigtig meget. Så har vi filmet nogle steder, hvor der bare sidder inde og arbejder med en computer. Men rent faktisk foregår der noget i hovedet på disse mennesker. De sidder og laver nogle tegninger, og det er uanset om det er til maskinindustrien eller det er til reklameindustrien. Kreative unge mennesker her på WorldSkills i São Paulo 2015. Nick, grafisk tekniker, hvad er det for noget? Jamen, det er jo et arbejde, som er gået ud på at lave en masse brochurer og plakater og folder og hvad man ellers kunne tænke sig at have i lommen. Det er jer, der får filen, og de kreative har siddet og lavet den. Er det sådan, det er? Det er rigtigt, ja. Så får vi lov til at lege med den bagefter. Hvad beskæftiger man sig med? Er det papir, plastik, alt muligt med himmel og jord? Det kan være rigtig mange forskellige ting, faktisk. Primært for mit vedkommende, der er det papir. Men man kan næsten trykke på alt i dag. Kan du risikere at få en meget dårlig opgave fra en af deltagerne her, og så at du laver noget møg? Nej, fordi vi får de samme opgaver, men man kan altid lave nogle fejl. Hvad kunne det være for fejl? Jamen, det kunne så for eksempel være, at man får en dårlig farveføring, eller det kan være, at man ikke kan få papiret til at køre, eller man ikke kan få balance i tingene. Og der kan man tabe rigtig mange point. Er det den samme maskine, I kører på alle sammen? Det er den samme maskine, vi kører på alle sammen, ja. Så I kan risikere, at ham, der har kørt før dig, han har brugt alt for meget farvestof, så det går galt? Det kan godt være, at han har brugt alt for meget farve, men det kan godt for mig, fordi tingene bliver nulstillet. Nå. Så vi skal selv sørge for, at tingene kommer til at køre, som de skal. Hvad har jeres opgave bestået af? Jamen, vi har haft nogle farveblandinger. Vi har haft en del kørsler med trykopgaver. Så har vi haft digital opgaver, skæreopgaver. Og vi har noget detection, hvor der vi skal finde fejl på et ark. Så I ikke trykker 100.000 eksemplarer, og så bringer til bureauet og siger, det var ikke så godt, det der? Nej, det er heldigvis ikke så mange. Det er kun nogle af tusind ark, vi skal trykke, så det går lige. Ja, ja. Hvad uddannelse får man, har man, når man mediegrafiker? Grafisk tekniker? Ja. Ja. Man har en uddannelse, som er blandet sammen med både det grafisk-tekniske og så det færdiggørelsen. Men hvor man så vælger et speciale, man gerne vil have. Hvor får du uddannelsen? Jamen det gør du i København og så i Aarhus. Hvad synes du om at være her i São Paulo? Jamen jeg synes det her det er super fedt at opleve. Og det er så meget større, end man virkelig havde regnet med. Jeg kan slet ikke beskrive, hvor stort det er i forhold til, hvad jeg havde regnet med. Det er en super fed oplevelse. I har været her nogle dage for lige at akklimatisere jer. Hvad har I oplevet? Jamen, vi har været ude på et badeland, forlystelsesland, hvor der har været noget poolparty, og der har været en masse sjove aktiviteter, hvor vi har lært hinanden at kende, både som konkurrenter og som lande, hvor vi har deltaget i de her, hvad man kalder konkurrencer mod hinanden. Men Nick, er det ikke kun, når I er her, at I er konkurrenter, fordi til fyraften, så er I gode kollegaer? Ja, det er rigtigt. Heldigvis så har vi et meget godt forhold hos os. Så lige snart vi kommer på hotellet, så bliver det også pænt goddag og hej, og vi har det sjovt sammen, så det er herligt. Hvad andet har I oplevet her? Jamen, vi har været ude på noget, der hedder One School, One Country, hvor vi har været ude på en skole, som har adopteret vores land, hvis man kan kalde det det. De har studeret vores land og har så vist os en masse ting fra deres land. Og det var faktisk rigtig spændende at opleve. Og så var der de store åbningsshow. Ja. Hvordan foregik det? Jamen det foregik, at vi gik ind enkeltvis lande. Jamen inden, for det oplevede vi jo. Oh, ja. Men I skulle allerede fra hotellet, der klokken var 3 om eftermiddagen. Ja, der var en del ventetid. Vi blev sat ned og ventede på alle de andre resterende lande, der kom. Og så ellers så
da de lande var kommet, der begyndte vi så at marchere ind. Men det var ikke noget med, at I prøvede om eftermiddagen på, hvad I skulle gøre. Det var bare lige på og hårdt. Det var lige på og hårdt, ja. Hvordan tror du, du klarer dig i forhold til dine gode kolleger? Jamen, jeg har en rigtig god fornemmelse. Og selvfølgelig så er der kommet nogle fejl, men det kan man ikke undgå. Men jeg har en rigtig god fornemmelse, og håber selvfølgelig på det bedste. Hvornår skal du på igen? Jeg skal på her igen om en halv times tid.
Det er utrolig flot at være nået så langt, som denne unge håndværker er nået at deltage i verdensmesterskab i Sao Paulo 2015. Nu skal I møde nogle af dem, der har bakket deltageren op. Anders, der er en af de flittige deltagere, der knokler i baggrunden. Hvad er det, han laver? Jamen, han er vores grafisk tekniker-elev, og de er i gang med det han er i gang med nu, det er en vedligeholdelsesopgave. Altså at vise, at han kan have styr på maskinen. Der skal sættes en valse i, blandt andet justeres valser, renses af, finde ud af, hvordan trykket ligger inde i maskinen. Så der er sådan en masse enkelte punkter, han skal kunne demonstrere, at han kan. Det har han så en time til. Så hvis han arbejder på Grønland, så er det 4 dage, før der kommer en tekniker, så han skal selv kunne klare det? Ja, det er jo i princippet sådan, det er. Det er jo noget, som i virkeligheden, der kommer mange teknikere til i Danmark. Altså det er sådan en disciplin, hvor det er det, jeg hører i hvert fald, at det er ikke alle trykker, der kan det selv. Altså, men det er noget, man bør lægge vægt på jo, at man skal kunne håndtere maskinen og kunne justere valser og den type opgaver, ikke? Men det er faktisk en ret bred uddannelse, fordi de skal også kunne sætte farver sammen, og de skal kunne se fejl på tryksager. Ja, det er en super god og bred uddannelse. Og jeg synes, det er noget af det, WorldSkills afspejler her, er den bredde, vi også har i uddannelsen i Danmark, hvor det tidligere var både en trykker og en serigraf og en bogbinder, der var forskellige elementer i forskellige uddannelser. Så har vi en grafisk tekniker, der spænder hele bredden på den tekniske side. Så han skal kunne noget digitalt, han skal kunne noget filhåndtering, han skal kunne håndtere en computer, han skal kunne håndtere maskinen, og så skal han i øvrigt kunne trykke både digitalt og i offset og vurdere materialer og blande farver. Så det er en bred uddannelse og en super god uddannelse. Er det også ham, der hæfter og folder? Nej, det er det ikke. Du kan sige, at i den digitale proces, så er det ofte sådan, at man har en integreret proces, hvor maskinen klarer det meste. Men vi har også en færdiggørelsesproces, som den grafiske tekniker ikke i sig selv klarer, men det er en del af uddannelsen. Du kan sagtens være grafisk tekniker på et bogbinderi, for eksempel industribogbinderi, men det er ikke en del af opgaven herover. Men det er sådan en grafisk tekniker, kan du godt finde i Danmark. Hvem er det, der bruger sådan nogle unge mennesker? Jamen, den grafiske branche bruger jo grafiske teknikere, og det spænder jo fra offsettrykkerier over etiketvirksomheder, emballagevirksomheder, digitalt trykkerier. Du kan sige, også se grafiske virksomheder, hvor der er skilteproduktion, kan også sagtens bruge grafisk teknikere. Hver gang du har noget kommunikation, der skal noget farve på et materiale, så kan du bruge grafisk teknikere. Og vi ser de fleste elever inden for offset, men også inden for etiket og det, vi kalder flexo, og der er noget emballage. Jeg er lidt deprimeret, når hver gang jeg ser nogen, der siger nej til reklamer, fordi det gør så, at dine folk bliver arbejdsløse. Ej, nu er det ikke mine folk, det er mine medlemsvirksomheder. Ja, de er da selvfølgelig presset på det, men det er ikke, fordi vi har noget imod at en forsvarlig omgang med ressourcer. Men det er da klart, altså, jo flere der siger nej til reklamer, jo færre tryksager er der jo. Men der skal være en god mulighed for at kunne bruge reklamer også. Men det er da klart, at vores virksomhed er der også med på, at man skal omgå ressourcerne forsvarligt. Så jo, i princippet har du jo ret, men jeg tror nu nok, at vi har en fremtid også med det. Men kan man så ikke sige, at så gør butikkerne, de går mere ud af udsmykningen, og det vil sige, at får lavet nogle flotte flyers og nogle flotte plakater, der hænger rundt i, og skilte, der hænger i butikkerne, ikke? Jo, det er da klart, og der er der også altså hele display-siden af det, som er, du kan sige, er jo inden for det segment, man kalder sign-området. Der er der også pres på det område i forhold til, hvad det er for en type skiltevirksomhed, der er. Der er også digitale butiksudsmykninger osv., men det er jo et spørgsmål om, hvilke forretningsmodeller man har, og så må virksomheden jo tilpasse sig det marked, der er. Jeg tror ikke, der er tvivl om, at kommunikation ændrer sig, men der er for stadigvæk et stort kommunikationsmarked jo. Men så er der noget, der flytter fra tryksager over på andre former, ikke? Men der er vel også med den nye generation, hvor man tænker lidt nyt, der gør man mere ud af at bruge nogle ressourcer på at få lavet nogle skilte, få lavet nogle brosyrer, få lavet noget reklamemateriale, som ser ordentligt ud.
Ja, altså, det er jo i hvert fald sådan, at når vi kigger i sammenhæng med vores uddannelse her, så er der jo utrolig fokus på kvalitet og arbejde med de materialer og gøre det på en ordentlig måde, fordi der er jo færre folk til at gøre det, så maskinerne tager mere og mere over. Og det er klart, det stiller nogle kvalitetsmæssige krav, som man jo også skal kunne leve op til i uddannelserne, som også sætter pres på, at skolerne har det rigtige udstyr, og at virksomhederne tager folk ind, de kan lære op. Så det hænger jo sammen. Men sådan en maskine som den der, laver den bare lige 10 plakater? Nej, altså du vælger jo typisk produktionsmetode efter... For eksempel sådan noget som om oplagsstørrelse, ikke? Altså, du vil jo ikke vælge en firefarve offsetmaskine til at trykke 10 plakater. Altså, det kan jo slet ikke svare sig. Hvis du skal ned i det niveau, så vil du jo typisk vælge en digital proces. Og oplagsstørrelsen er selvfølgelig noget, der betyder noget for, hvad for en metode du vælger. Men grafisk teknik og uddannelsen dækker begge dele. Og skal egentlig kunne det, og virksomhederne dækker jo i virkeligheden også i stort omfang de forskellige produktionsprocesser, der er, og kan levere både store oplag og små oplag. Hvad er det, dommerne nu går efter? Fordi de skal jo finde så mange fejl som muligt. Ja, det var nok bedre at spørge en af vores tekniske eksperter om det, fordi den side er jeg ikke så meget ind i, men det er helt klart, der er jo nogle bestemte målepunkter. Og når du kigger på det her, sådan noget som vedligehold af maskinen, ja, så har man jo fordefineret, om han skal sætte en valse i til at starte med. Så går man jo ind og måler på, sidder den rigtigt. Han skal jo sørge for, at gummiduen har det rette tryk osv., og det går man jo ind og måler på. Men lige præcis, hvilke målepunkter det er, det ved jeg ikke. Og det er i virkeligheden jo noget, dommerne inde på standen ved. Vores to discipliner, vi har også mediegrafikere med, udmærker sig jo lidt ved, måske det ikke er så publikumsvenligt, fordi det er jo lidt svært at stå udefra og finde ud af, hvordan det går. Fordi det er en masse ting, som man faktisk som publikum slet ikke kan se, hvad det er, der bliver målt på. Det kan være rigtig vanskeligt. Mediegrafikeren sidder bare og spiller computerspil. Nej, det gør de ikke, men det kan jo nogle gange se sådan ud jo. Nej, de sidder jo ved at se med deres designopgave, men du kan jo ikke på skærmen rigtig se, hvor langt de er. Det, du måske nogle gange kan være heldig at se, det er, om de når at aflevere til tiden, for eksempel. Men så er der jo en del derovre af opgaverne, så skal de levere filerne i de rigtige mapper, og det kan du jo ikke se, om de har gjort. Det kan dommeren så fortælle dig bagefter, at nej, ved du hvad, der var nogen, der manglede at aflevere så mange filer. Det kan vi ikke se som publikum. Jeg talte med mediegrafikeren. Han tænker 24 timer i døgnet, og lige pludselig klokken 1:30 om natten kan få en god idé. Hvad siger du? Jeg talte med mediegrafikeren, og han tænker 24 timer i døgnet, og lige pludselig kan få en god idé klokken 2 om natten. Ja, men sådan arbejder man jo forskelligt, men der er det jo også... Der, noget af det at være med i WorldSkills er jo også at tvinge sig selv til at arbejde, når det kræves. Og sådan er det jo også mange gange i et almindeligt arbejdsliv, at du får en opgave, og den skal løses, og så må du jo komme i gang. Altså, jeg vil sige, her ved WorldSkills er den designmæssige side jo ikke vægtet så specielt højt. Selvfølgelig skal det være i orden, men det er jo arbejdsprocessen. Det er det, at du kan levere, når du skal, på den rigtige måde, en rigtig kvalitet. Tingene skal kunne produceres. Der må ikke være farve der, hvor der skal limes osv. De ting skal du jo kunne. Og så er det jo rigtigt, hvis man er en kunstnertype, så får man nogle gange idéerne lige pludselig. Men her ved WorldSkills, der skal du være klar, når uret det kører. For lige pludselig, så er tiden bare løbet, og så er det bare ærgerligt, hvis du ikke fik en god idé. Men det har jeg oplevet med en af jeres, dem der I bruger meget, de kreative folk, Tina Nisted, hvor det er, hun lige pludselig når 1:30 om natten bliver kreativ og laver lige et oplæg, hun har gået og arbejdet på 3-4 måneder. Ja, men altså sådan er det jo. Det er bare ikke ret godt i WorldSkills. Anders, I har skiftet navn fra hvad? Vi har hedder Grafisk Arbejdsgiverforening, og som sådan med i Grafisk Uddannelsesudvalg. Det er jo der, hvor vores to uddannelser er placeret. Nu hedder vi GRACOM, fordi vi er jo arbejdsgiverforening for du kan sige, hele medie- og kommunikationsbranchen. Og det ville vi godt signalere med et navneskifte. Så vi dækker en lang række forskellige virksomheder. Fotografvirksomheder, skiltevirksomheder, trykkerier, reklamebyråer. Så videre, som dækker i virkeligheden hele mediebranchen. Så det er for at komme ud bredt, og så alle føler, at de er under den hat? Ja, det er for at give et tilbud til de virksomheder, der har brug for at melde sig ind i en arbejdsgiverforening, som vi jo var. Nu er vi jo i virkeligheden en brancheforening, hvor en arbejdsgiverforening er en del af det.
Og de virksomheder, der har brug for en brancheforening, de er jo velkomne hos os som Gradkom og få de tilbud, vi har på hylderne. Og det dækker hele kommunikationsbranchen i virkeligheden. Hvordan er mulighederne for at få arbejde? Nu tænker jeg ikke på ham, der måske bliver verdensmester, eller i hvert fald nået så langt. Hvordan er beskæftigelsesmulighederne hos jer? Der er jo forskel på mediegrafikere og grafisk teknikere. Men generelt må vi sige, at beskæftigelsesmulighederne er gode. Hvis du tager mediegrafikere, og vi snakker elevuddannelsen, så er der bare rigtig mange flere, der gerne vil være mediegrafikere, end der egentlig er uddannelsespladser til. Men dem, der bliver uddannet, bliver også beskæftiget. Vi har en rigtig god beskæftigelsesfrekvens. Kigger på grafisk teknikere, så har vi faktisk også en god beskæftigelse. Men det er klart, at beskæftigelsen er jo gået ned i takt med den teknologiske udvikling, og vi har været igennem en krise og en omstilling. Men vi står faktisk i en situation, hvor vi mangler elever, fordi beskæftigelsen faktisk er rigtig god. Men vi har jo ikke brug for 1000 nye om året. Vi har brug for et sted mellem 80 og 100 nye om året. Så vi har en fantastisk uddannelse, vi har en god beskæftigelse, så det er bestemt et for os noget, vi satser hårdt på. Hvis man vil være slagter, så går man ned til den lokale slagter og siger, må jeg komme ned og vaske op hos dig efter skoletid? Og det siger han så ja til, og finder ud af, at der sidder nogle gode hænder på den unge. Hvad skal man gøre for at gøre sig bemærket i en grafisk virksomhed for at få en læreplads? Jamen du kan i princippet gøre det samme. Nu er det jo sådan, hvis du går år tilbage, så var der jo trykkerier i alle byer, og det var faktisk sådan, man rekrutterede trykkerelever, og i øvrigt også graf-elever og bogbinder-elever, at man gik ned til det lokale virksomhed, og så prøvede de en af, og så kom man i lære. I dag er rekrutteringen jo lidt anderledes, fordi virksomhederne er større, ligger nogle bestemte steder. Så hvis man gerne vil være grafisk tekniker, så vil jeg da bestemt opfordre en til at søge ind på en erhvervsskole. Vi har to erhvervsskole på grafisk teknikerområdet, det er i København og i Aalborg. Og der er jo en geografisk udfordring i det, hvis man bor et andet sted. Men så kan man jo bruge det nye grundforløb 1 til måske at blive inspireret til, hvis det man gerne vil arbejde med, det er farver, det er maskinbetjening, det er også kommunikation. Det er de digitale processer og filhåndtering, men man er mere til, at man vil gerne have et produkt i hånden også. Så synes jeg, at man skal søge en erhvervsskole og så prøve at finde ud af, hvad er en grafisk tekniker, og så må man jo så opsøge en virksomhed. Og det kan erhvervsskolen hjælpe med, hvis man ikke har den i forvejen. Og fordelen med erhvervsskolerne er, at de kender arbejdspladserne og ved, at den der friske pige, hun kan komme derud, og ham den umulige, han kan komme derud. Ja, for der er jo forskel på virksomhederne også, og hvad det er for en type produktion, de laver. Og så har vi den geografiske udfordring, at jamen, hvis du kommer på skolen i Aalborg, kan det jo godt være, at virksomheden ligger i Esbjerg eller i Ringkøbing. Og der har erhvervsskolen jo også en bedre mulighed for at opsøge de virksomheder og have den tætte kontakt med branchen. Vi har en virkelig tæt kontakt branche og skoler imellem, netop for at få det til at fungere. Så der er erhvervsskolen jo ligesom nøglen til at få skabt kontakt. Men man er velkommen til at søge. Ulla, hvad er forskellen på en grafisk tekniker og en mediegrafiker? Den grafiske tekniker arbejder med trykprocessen, med printprocessen, færdiggør filer til samme brug, står for færdiggørelse af tryksager af meget forskellige karakterer. Mediegrafikeren arbejder med det designmæssige, og det er jo både til tryksager, det er også til de undskyld. Ja. Det er også til de digitale medier. Så der er en naturlig og vist omfang stor forskel på de to uddannelser, og samtidig så er de selvfølgelig beslægtede. Men skulle den deltager, der sidder her, skulle han ikke fare rundt og trykke og så videre, i stedet for bare at sidde på en computer? Han laver sandelig meget andet. Han har været i gang med en tofarvet trykopgave i går. Han skal her senere i dag i gang med en firefarvet opgave. I går arbejdede han med, også en digital opgave, som han modtager falset og som så skal skæres efterfølgende. Der er mange forskellige funktioner i den proces, som han varetager. Vil det sige, at de elever, der sidder over på den anden side, som er din elev, at den bliver kørt herover, og så sidder han og laver den? I princippet så kunne det være sådan, det hænger sammen. Det er det ikke konkret her under WorldSkills, men i en daglig dag i virksomheden, så kunne mediegrafikernes produkt videregives til den grafiske tekniker, som så færdiggør det, enten som et print eller som et tryk.
en mediegrafiker? Er det en, der arbejder sådan, med hjernen, med harddisken 24 timer i døgnet? Det skal jeg ikke kunne afvise. Jeg vil sige, at begge uddannelser handler om at bruge hovedet. Det handler om at kunne have et overblik og kunne fungere rationelt. Det er rigtigt, at mediegrafikeren arbejder kreativt i højere grad end den grafiske tekniker. Men det handler i høj grad om at bruge hovedet i forhold til at udføre sit fag på et højt niveau. Når jeg spørger på den måde, så er det fordi Nisted Bruun, det er en fantastisk dygtig pige, som har lavet det logo, vi bruger her til Skils, VM i Skils. Ja. Men jeg bad hende i december måned om at lave en brochure, og så da klokken var 1:30 om natten i februar måned, der sagde det bang, og der fik hun lavet den. Men sådan er det med en kreativ proces. Man kan ikke nødvendigvis iscenesætte den. Altså i nogle tilfælde, så er der noget, som dukker op. Der kommer der inspiration, som så udmønter sig i et logo eller noget andet, som man nu har, hvad hedder det, fået til opgave. Når jeg nævner Nisted Bruun, så er det fordi, hun er dommer også hos jer. Hun er censor. Nå, censor, okay. Ja, det er rigtigt. Hun er censor på mediegrafikuddannelsen, har været det i en årrække. Og det er noget af det, vi sætter stor pris på, det er, at faget selv, altså branchen, stiller sig til rådighed for at kvalificere vores svendeprøver. Det giver et vældig fint samarbejde mellem os, som er ansvarlige for uddannelserne, altså det faglige udvalg og branchen, men det giver jo også et fint samarbejde mellem de tekniske skoler, som har uddannelserne, og så erhvervslivet. Så det er noget, vi værdsætter rigtig meget. Hvad kræves der for at få denne her uddannelse, som vi står ved her? Den grafiske teknikeruddannelse har en varighed på 3,5 år. Og det er jo en vekseluddannelse, som forudsætter, at du har en uddannelsesaftale med en virksomhed for at kunne afslutte uddannelsen eller færdiggøre uddannelsen. Kan man gå ind på en teknisk skole og så sige, at jeg vil være grafisk tekniker? Eller skal man have en arbejdsgiver? Det er sådan, at grafisk teknikuddannelsen har fået adgangsbegrænsning. Det vil sige, at skolerne har en kvote, som betyder, at der er et fast antal. Jeg starter lige forfra. Grafisk teknikuddannelsen har... Jeg tager lige... Ja, du tager spørgsmålet igen. Hvordan bliver man grafisk tekniker? Man henvender sig til en erhvervsskole. Der er to skoler i Danmark, som udbyder grafisk teknikuddannelsen. Det er Københavns Teknisk Skole og Media College Aalborg. Skolerne, de lader eleven indgå i en optagelsesprocedure, der er adgangsbegrænsning på uddannelsen. Kommer du med en uddannelsesaftale med en virksomhed, optages du direkte. Så der er både adgang for dem med en uddannelsesaftale, og så vælges der blandt de ansøgere, der er, til den kvote, som skolen har fået tildelt. Man starter med et grundforløb, som varer 20 uger, og derefter så starter du i praktikvirksomheden, men forudsat, at du har den her aftale med virksomheden. Du har mulighed for at blive optaget i skolepraktik, hvis du ikke efter et grundforløb har indgået en uddannelsesaftale. Men skolerne plejer at have god kontakt til arbejdsgiver, hvor de ved, at jamen, der kan de godt bruge en elev. Skolerne har en rigtig fin kontakt til erhvervslivet og arbejder på at få afsat de elever, som ikke på forhånd har en uddannelsesaftale. Og samtidig så ved vi også, at det er en branche, som kommer til at mangle arbejdskraft. Der er behov for i hvert fald 60 færdiguddannede, gerne 80 uddannede årligt. Hvorfor det? Der er afgang fra branchen. Altså, det er jo en branche, har en betydning i det danske samfund. Der er en afgang af medarbejdere, som forlader arbejdsmarkedet på grund af alder, og de skal selvfølgelig erstattes. Og samtidig har vi de senere år haft svært ved at få afsat de her grafiske teknikere og elever. Så der skal gøres en ekstraordinær indsats for at få fyldt de her pladser ud, og det er vi i fuld gang med. Man skulle tro, at alt gik over det elektroniske medier, sociale medier, men i virkeligheden får vi jo en stor, bredstak brochure ind et par gange om ugen. Tryksagen, den er ikke død. Tværtimod, så er det et supplement til de digitale medier, så der er ingen tvivl om, at der fortsat vil være behov for de grafiske teknikere i mange år fremover. Men hvordan oplever du det? Fordi den generation i dag, de unge mennesker, de sidder... Alt foregår over mobilen eller internettet. Mest mobilen. Er de til papir?
Ja, det synes jeg, vi oplever netop det der med, at det er et supplement. Altså kommunikationen, den går af forskellige kanaler, og tryksagen, det er noget af det, der kan skille sig ud fra mængden af informationer via internet, Facebook, og hvor man ellers får henter sine oplysninger og informationer. Så der er ingen tvivl om, at tryksagen, den har en særlig værdi. Den kan bringe et budskab igennem på en anden måde. Vi oplevede det med rejsebureauer, der sagde, at vi skal ikke have katalog mere. Og det sagde de ikke året efter. Nej, og man kan sige, at det er også noget blivende. Altså, der kan være tryksager, der indeholder nogle oplysninger, som du har glæde af at lægge i skuffen eller på hylden, og så vende tilbage til. Hvor meget vidste eleverne her på forhånd, eller ikke eleverne, deltagerne på forhånd, at de skulle lave som opgaver her? Altså, vi har haft den samme dommer med de sidste 5 gange i den her konkurrence, Michael Pelt fra Københavns Tekniske Skole. Det vil sige, at han har en vis erfaring med, hvad det er for typer opgaver, men samtidig ved vi, at en stor del af de opgaver, der er anvendt forrige gang, de udskiftes. Det er noget, som fastlægges i dagene lige op til konkurrencen starter. Så vores dommer kan videregive nogle erfaringer, men kan selvfølgelig ikke oplyse præcist om, hvad det er for opgaver, eleven skal arbejde med. Det bliver formidlet undervejs, når konkurrencen går i gang. Hvor mange deltagere er i konkurrencen her, grafiske teknikere? Der er 11 deltagere fra 11 forskellige lande i den her konkurrence. Har du, nu går du rundt, og du har forstand på det, har du nogen fornemmelse af, hvordan niveauet er? Niveauet er generelt rigtig højt, når vi taler om den her print media technology konkurrence. Det har vi erfaring fra de 5 gange, vi har deltaget tidligere. Vi kan også sige, at vi generelt klarer os godt. Det er dygtige deltagere, vi har med. Den danske uddannelse er af høj kvalitet. Men der er også forskelle på, hvor det er vægtningen, den ligger i forhold til discipliner. Og der har vi stor glæde af, at dommeren har deltaget foregående gange, har medvirket til at præge de opgaver, som i sidste ende er dem, deltagerne konkurrerer på. Der er kommet nogle discipliner ind, som faktisk afspejler grafisk teknikuddannelsen, som er en bred erhvervsuddannelse med flere forskellige fagdiscipliner. Men kan man ikke sige, at dommerne generelt i alle fag er samarbejdsvillige, fordi vi ønsker ikke at skade eleverne. Det er jo på en eller anden måde, så er det jo kollegaer. Jo, altså vores erfaring er, at det har været et fantastisk kollegialt samarbejde, som dommergruppen i den her konkurrence, de har. Og det er jo et netværk, som dommeren fra en erhvervsskole tager med sig tilbage, som kan bruges i andre sammenhænge i forhold til at samarbejde omkring uddannelserne. Så det er jo også en af grundene til, at vi vægter at deltage i World Skills. Det er, at der etableres et netværk, som kan gavne uddannelserne i Danmark. Hvor mange har deltaget i Skills.dk? Fra erhvervsskolerne? DM 2015, der havde vi 2 deltagere, og hvor den ene jo så er gået videre her til World Skills. Der er to skoler, som udbyder grafisk teknikuddannelsen, og det er en fra hver af skolerne, der har medvirket. Så de har dystet, og så den bedste har vundet? De har dystet, og det skal også med, at vores World Skills deltager Nick, at han faktisk har været med til DM tidligere, hvor han var tæt på at vinde, men blev nummer 2, og i 2015 blev han så nummer 1, og det var så adgangsbilletten til World Skills.